Danmark var foran en gang i kampen mod Norge, og det var til allersidst. Det var et vanvittigt drama, men danskerne vandt i sidste sekund. Mikkel Hansen! Sådan. Norge har været afsted nu i 30 sekunder, og de får et straffekast. Kom nu, Kasper Hvidt. Ja! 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 Ja, ja, ja! Kasper Hvidt redder! Thomas Mogensen. Og der er fløjtet på straffekast. Det er straffe til Danmark. Vi får uafgjort mindst. Sådan! Og der er chance på semifinale. Helt tosset det her. Men hvor er det fedt. Og hvor er det lækkert, det er Anders Sækkert. Danmark vinder 24-23. Det er sport, når det er bedst, og det gør det selvfølgelig rigtig, rigtig meget sjovere, når det så er os, der vinder med en til sidst. Det var et fantastisk comeback. Vi var foran en gang, og det var da de 60 minutter var gået, og det må jeg skulle sige, det var godt timet. Ja, det var godt timet.